os alle sammen efter julesne. Men når jeg kigger ud af vinduet, er der ikke så meget at se. På tv hører jeg alle sige, at det er snart, men jeg ser kun overtræk og minus på mit Mastercard. Så udover reklamer fra oktober med lidt lys og pynt, er der ikke så meget, der siger mig, at min yndlingshøjtid er